Nej. De her busser, dem har vi jo set så mange gange. Kan du ikke tænke dig så lige vise, hvordan den egentlig ser ud indvendigt? Det kan jeg i hvert fald. Godt, lad os gå ind. Og herinde har vi så vores to bade, hvor vi kan tage bad i efter etappen. Så det er her, hvor vi lige shiner os lidt op efter en varm dag, eller en kold dag. Jeg troede altid, I gik i bad på hotel. Det gør vi så også bag. Det her, det lige for at skylle os lidt hurtigt og blive frisk. Det er rart nok, så man ikke skal sidde i bussen og, okay, og svede, eller lugte af svede hele vejen. Og så har vi alle vores bar og gels her, og solcreme, buksefedt, så man ikke får siddesår. Og der kan man se, her hænger min hjelm. Den her bus tror jeg, vi har tre fjernsyn. Så normalt så kører etappen, så de har set etappen, dem der sidder herinde i bussen. Og så har vi, kan vi også lige komme ind, og så kan vi se langsom gengivelse af dagen. Okay. Og nogle gange optager de dagens etappe, så vi kan følge med i den. Og så vi kan ligesom se den på vej til hotellet. Her er en af der køleskab, hvor der normalt er mad og drikkevarer inde i. Som vi jo kan tage til... lige til efter etappen får lidt at spise og lidt at drikke. Og kaffemaskinen? Kaffemaskinen, vigtig indstart. Er der nogen, der bruger den meget? Den bliver brugt rigtig meget, og det bliver ligesom akkumuleret her i løbet af Tour de France. Der bliver drukket mere og mere kaffe, fordi folk skal i gang. Er der nogen, der bruger den mere end andre? Niki og Jens Fugt er meget hernede, og Bjarne, han kan også godt lide den, vil jeg sige. Jeg tror, Niki og Jens, de slår sig lidt om at bruge den mest. Ja, og her... det er jo så her, hvor vi sidder og venter på at skulle i gang med etappen, men også de åndssvage journalister, der står derude. I dag har så tilladt mig at tage Jens Fugtes plads. Normalt er vi pressefolk nægtet adgang til bussen, så den åndssvage journalist her skal lige huske at sige tusind tak for kigget.